Jeg læser samfundsvidenskabelig studieretning med samfag og matematik af. Og jeg valgte det på grund af, at det er interessante fag. Det er det, jeg var god til i folkeskolen, og det jeg interesserede mig for i folkeskolen. Mm. Har du tænkt dig at søge ind på en videregående uddannelse, og i så fald hvilken? Ja, jeg har tænkt på mange forskellige videregående uddannelser, men jeg ved slet ikke hvilken en, og jeg har tænkt på mere end hvad der kan tælles på mange hænder. Så ja. Okay. Du kan ikke komme nærmere ind på, om det skal være naturvidenskabeligt, eller om du er ude med noget business? Jo, jeg har måske det eneste, jeg sådan er kommet mere frem til, det er, at jeg har udelukket noget, tror jeg mere. Okay. Og det er nok humaniora, men jeg har godt nok stadig, jeg synes bare, jeg har fået flere og flere muligheder af at gå, være til, og alle de forskellige muligheder, der er i livet, og med uddannelse og sådan noget. Det kan også være, at jeg slet ikke skal studere på universitetet og sådan noget, så det er at finde ud af, hvad man ligesom vil. Mm. Så springer vi nummer 4 over. Vil det hjælpe på din beslutningsproces, hvis du modtog information fra danske virksomheder om, hvilke medarbejdere de søger? Ja, det hjælper jo vel altid at finde ud af, hvad der er brug for. Så ja.